Live-udsendelsen starter om 5 minutter. Så god fornøjelse til jer alle. Tak. Velkommen til Hyggehjørnet her på Smil TV Aarhus. Din hverdag i dag, Jakob Oka Bang. Og velkommen til. Jeg vil gerne lige fortælle lidt om, jeg ved ikke om I har undret over, at jeg sender meget hjemme fra mig selv. Men jeg kan fortælle jer, hvorfor at jeg sender hjem hos mig selv og ikke nede på vores hovedsæde eller hovedkvarter. Eller ja. Det skyldes, at jeg har en depression og oven i det har jeg angst. Og det har jeg haft i mange, mange, mange år. Se, jeg arbejdede engang på en elektronikfirma, som montør. Og der arbejdede jeg 37 timer. Det var 37 timers arbejdsuge. Det er et ganske almindeligt arbejde, og det var en dag i flexjob, men den tid jeg arbejdede der gik det godt, men da virksomheden blev større og større, så blev der også mere og mere at lave. Og jeg kunne simpelthen ikke følge med. Jeg sakkede bagud. Og måtte tage en af de pauser for at kunne indhente de andre. Og jeg sad ofte med en hel masse ting, som var vigtige. Og når man arbejder sådan et sted, så skal man følge med de andre og sådan noget. Og så det arbejde, det betød meget, fordi jeg lavede noget, som gav mening. Men jeg skulle følge med de andre og sådan noget, så det krævede, at jeg speedede lidt op. Og og de ting, jeg lavede, det var, hvor jeg klippede over, tror det er 3.000 kabler, hvor jeg afisoleret begge ender. Og afisoleret, det betyder, at hvis du tager en ledning, og så skraber det første lag frem, eller af, det første lag, ikke? Første lag af, så sidder der sådan nogle små ledninger indeni. De skal jo også afisoleres, så man kommer ind til det der tråd, der sidder derinde, kovertrådet. Og det tager også noget tid, når man har 3.000 styks i et bundt. Og det brugte jeg jo en masse tid på, og
så da det var færdigt, så skulle det afleveres, for så skulle de lades på nogle printplader og sådan noget, rundt printplader, fordi det var til spadbadsstyringer. Og og så lavede jeg også, hvor jeg i puttede små klistermærker på print. Og jeg lavede mange andre ting. Men det blev sværere og sværere at følge med. Og man blev mere og mere stresset. Samtidig med, at man også tog ned og passede hund bagefter og var hjemme sent om aftenen. Alle de der ting der, og så et dårligt, hvad det hedder, og dårlig tid til ret meget andet. Så det gjorde mig stresset, og så fik jeg altså en depression. Og så var jeg ikke på arbejde i en uge, hvor jeg lå under dynen og alt det der. Det er noget trist noget og forfærdeligt noget. Så kom jeg jo så måtte jeg jo, så måtte jeg jo sige mit job op. Jeg kunne ikke magte det længere. Jeg fik også flere og flere anfald og sådan noget. Og det er jo ubehageligt, og sådan en angstanfald, det er jo sådan en panikangst, jeg får. Og det er som om, det brænder i blodårene og op i nakken, og kan ikke få luft, og hjertebanken, og oha. Så, men hvis I så undrer jeg over, at jeg ikke er på arbejde dernede, det er så fordi, at jeg begynder at få kraftige anfald igen, så der er lige en periode, hvor det går godt, så er der en periode, hvor det går skidt, så er der en periode, hvor det går godt. Men alt det her, det skal jeg jo leve med, og det skal jeg takle på en måde. Så det må man så prøve at finde ud af på det bedste, hvordan man gør det. Så det er altså derfor, jeg sidder herhjemme altså, og laver det, jeg nu laver. Men jeg er nu godt tilfreds med det, jeg laver. Det er, jeg er glad for at lave journalistik, og jeg prøver på det meste på at gøre mit bedste. Og jeg håber, I nyder det, jeg laver og de andre laver. Men det er også hårdt at være chefredaktør, og det er ikke lige så nemt. Der er meget, man skal se til, når man har sådan et job, og meget, man skal lave op til. Navnet forpligter, som man siger. Men jeg er glad for, at jeg kom til at lave det, jeg allermest vil. Fordi at dengang, der gik jeg på en skole, der hed Facet og sådan noget. Det var sådan en uddannelsesskole og sådan noget. Der havde jeg et ønske om at komme ind på radio, lokal radio. Men det kunne jeg jo ikke sådan. Så, og i dag, der skal man jo studere til journalist og oha. Så alt det der med at studere og sådan noget, det kan jeg jo ikke. Det er så ikke god til skriftlig og matematik og alt det der. Så det kan jeg ikke. Og så jeg bare opfundet det her. Og jeg prøver at gøre mit bedste. Så jeg håber, at I kan lide det, jeg laver. Jeg håber også, at det ikke er for kedeligt. Jeg prøver mit bedste, og de andre prøver også deres bedste på at lave det bedste tv til jer derude. Og
I må jo bare sige til, hvis der er noget, at I gerne vil have, at vi laver noget om, så skriv endelig til os på vores mail. Den hedder smiltvaarhus@gmail.com. Der kan I skrive til. Altså smiltvaarhus@gmail.com. Så jeg prøver at tage den endnu en gang. smiltvaarhus@gmail.com. Så ja, men det var hvad jeg havde for den her gang. Håber I kunne lide det I så. Husk at dele og like, hvis I kan lide det I ser. Og endelig kommentere på, hvad I synes. Det var hvad jeg havde for denne gang. Vi ses næste mandag, samme sted, samme tid, samme klokkeslæt. Ja, hej. Tak fordi I så med. Husk at del og like videoen, hvis I kunne lide det I så. Og del også vores Facebook-side Smil TV Aarhus. Og synes godt om og følg os til både venner og bekendte og familie. Del endelig og like. Tak.